Må jeg se, Martin? Ej, den filmer på hovedet. Det var ikke meningen. Jeg skal have min telefon med næste gang, fordi jeg skal filme noget. Jeg har ikke GoPro med. Fordi min GoPro det er fucked. Lækker. Hvad var det? Det var dig, der ødelagde havet? Ja. Det er da endnu værre. Nej, pas på. Rullefald. Okay. Ja. Okay, gør det lige igen. Okay.